Hvis du har den åbne have som her, og godt kunne tænke dig at få lukket lidt af, så du kan være dig selv, så kan du købe en prima færdig hæk og plante, og så er det hele gjort klar på en dag. Hej, jeg hedder Arne Biering. Jeg er anlægsgartner. Jeg vil gerne vise dig, hvordan man planter sin færdige hæk, så man får et godt resultat. En god løs jord, det er simpelthen det aller vigtigste, for at du kan få dine planter til at gro godt. Her er der gravet en rende. Det er det nemmeste, når man planter færdig hæk, fordi du har klumpen. Og klumperne skal stå skulder ved skulder nede i randen, når man skal plante dem. Og så skal man dreje planten lidt, sådan at den klippede side, der er klippet i planteskolen, den vender ud af, og lige sådan selvfølgelig på den anden side. Og så bliver det fuldstændig tæt. Start med at fylde halvt op med jord, og det er en god idé at lige at skubbe det ned, det der er her i kanten. Når randen er helt fyldt op, så er det nu, man lige retter planten op, så den står fuldstændig i lod. Når randen er helt fyldt op, så træder du godt til og lige får finjusteret lod på planterne. Kontroller netposen hernede, og hvis den går ind og rører stammen, som den gør her, så skal man lige klippe den op en gang, og så bøje den ned, inden man dækker hele randen til. Nu kan jeg så dække randen næsten helt til, og sørg for lige at hakke jorden en lille bit smule i stykker. Så vand jorden ned omkring klumpplanterne som det sidste. Det er stort set at sige næsten garanti for, at planterne kommer til at vokse godt. Og så i et tilfælde som her, vi er på sydsiden af huset, der er skråning ned, der vil jeg montere en tryg siveslange, sådan at vandingen de næste 2 sommersæsoner, at den bliver nem. Så bliver det her en succes. Danmarks største udvalg. Gratis fragt ved køb for mere end 1.500 kroner. Topkarakter på Trustpilot. Plantetorvet.dk. Danmarks største online havecenter.